Er det videokamera? Er det video? Det er info til rejsevloggen. Jeg håber, du får en god tur. Ej, jeg har klippet med fodbold, jeg bad mange gange, så hvis I finder selvbilledet ud, så bare ved det, at det er mig. Men I finder det først efter video. Efter turen. Det er fodbold, det er en Mercedes, eller? Kan du lige få en Mercedes? No, 2022. Altså, den der, der er nogen, der har lavet en BMW om til en hatchback. Lykke. Mange sange, så er bare sat nogle... Jeg vender ind her, og lige tager lidt væk op på. Vi kommer frem, og lige når vi kommer frem, så skider Andreas og pisser på gulvet, og det siger han ikke til nogen. Så der var rigtig meget pis på gulvet. Okay, put it. Prøv at, om 3 år, når vi sidder der og går ud af 3.G, så vil jeg være glad for, at jeg har filmet lidt. Ja. Så vi kan huske det. Kendt YouTuber. Altså, blev vi bare så glade. Det kan også være, at du falder ud over en skrand og dør hernede, ligesom det går, en dyrlund. Det går også godt i hvert fald. Ja. Det går også godt. Nå. Så lader vi ud af klipperne. Vi er i Norge. Og sådan er det i hvert fald. Vi har det hyggeligt. Vi har det hyggeligt. Ja. Godzilla. Og laver nachos. Klokken... klokken 1:30, og vi skal op klokken... 7. 7. Nå, har du noget at sige? Jamen, du ved, at hvad er dagens program? Dagens program, det er, at vi har en time. Vi må skise ind. Og så skal vi øve. Og så skal vi sove. Og så skal vi spise noget frokost, mener jeg så. Og så i morgen, så skal vi gå på langkamp for første gang. Og der... Ja, jeg bliver også god til det, så bliver jeg også sindssygt til det. Ja, vi skal øve. Vi skal øve i dag af vores ting. Mig og Johannes, vi er ude i sneen. I bare røv. Så fandt vi jordens første istraf. Ja, fandt også jordens første istraf. Det er vildt. Vi rykker. Jeg filmer. Nej, okay, det var ikke helt så. Nej, det er opdatering på dagen. Nu, altså, nu har vi en skadekrig her. Første vand er nede. Efter rigtig mange styrt, så er første vand... brække sin arm. Ja. Og det er den mindst spastiske hånd på hans krop, der er røget. Ja. Så nu er det mig, der skal hjælpe ham med at onanere. Jeg tror, du lægger den der i lommen. Jeg synes, du har spillet dem væk tit. Nu skal jeg spille dem altid væk. Jeg spiller altid væk, hus. Det er bare et toilet, der skal give i fucking morges. Det var ikke fordi, jeg havde smidt den væk, det var fordi, jeg glemte, hvor jeg havde lagt den. Og din telefon, det kan jeg huske, din app. Ej, okay, det der med telefonen, det kan jeg jo gøre for, at den bare flyver i. Så var det sådan ikke så fedt. Lige der på 8, så bliver jeg den. Slap af, jeg har en måske. Underneath the Mexican sky. Drink some margaritas, watching the blue lights. Listen to the mariachi play at midnight. Are you with me? Are you with me? Are you with me? Are you with me? I wanna dance by water beneath the Mexican sky. Drink some margaritas by swing on blue lights. Listen to the mariachi play at midnight. Are you with me? Are you with me? Mr. Gusto. Master Chef.
eller Frøderhytten. I wanna dance by water beneath the Mexican sky. Drink some margaritas by the blue light. Listen to the mariachi play at midnight. Are you with me? Are you with me? I wanna dance by water beneath the Mexican sky. Drink some margaritas by the blue light. Listen to the mariachi play at midnight. Are you with me? Are you with me? Kører film, de burde faktisk alle sammen lave aflevering for en taber. Men de har sat sig og set. De sidder og ser film. Og det fatter ikke. Masser af salg. Og Andreas, han er ikke længere i blandt os, han er død. Eller, han har forberedt, at de er taget til sygehus eller problem. Åh, hold kæft. What in juicy vinder? Ja. Hvad skal du filme? Lægger det hele? Oh shit. Først er video af dig i nøgen. Filmer du? Åh, jeg overvejer at købe sådan de der solbriller fra Spider-Man. Men de koster 100 kroner for det der Batman-pæs. Jamen, jeg overvejer at købe dem fra Spider-Man. De er så seje. De er jo meget seje. Fucking then we kick him to the door, nigga, you know how it goes. She deserved that, she a bird, it's a bird trap. You think if I didn't rap, she would flirt back. Taking off a skirt, let her wear my shirt before she leave. I'ma need my shirt back. Nigga, you know how it goes. One time for my L.A. sisters. One time for my L.A. hoes. Lay niggas can't tell the difference. One time for a nigga who knows. Don't save her, she don't wanna be saved. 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 Det er fandme fedt, det her. Vi hopper i sneen. Vi hopper i sneen. Okay, hvor er det koldt? Er vi klar? Nej. Ja, så. Hold kæft, hvor er det koldt. Nej, jeg filmede det forkert. Kan vi ikke lige få musikken på, fordi det er sådan et... Hvor mærkeligt bare så sådan her. Nej, det er normalt. Hvad, hvordan kan det ske? Det er sådan, når man søger på net, det er ikke sådan, at man fint skal frem. Tabaget. Jeg kan ikke fokusere på det. Hvad laver du, din klar? Once, once. Du drikker kiwi. Eat a little bit. There's an old saying in Tennessee. I know it's in Texas, probably Tennessee. This has fooled me once. Shame on you. Fool me, we can't get fooled again. Fool me one time, shame on you. Fool me twice, can't put the blame on you. Fool me three times, fuck the peace sign. Load the chopper, let it rain on you. Fool me one time, shame on you. Fool me twice, can't put the blame on you. Fool me three times, fuck the peace sign. Load the chopper, let it rain on you. My only regret was too young for me. Så de her. Mit pæk, Kiwi. Skal vi spise her? Til hele banden. Hele banden. Så mangler vi bare noget mozzarella. Så ser det klart ud. Okay. I'm sorry, I can be your man. I'm sorry. She a fucking fan. I get bread, all these fucking bands. Andreas, sig lige noget til kameraet. Kan jeg sige noget til det? Ja. Vi står her. Hvad er det? Skin i bink. Hvad dag er det i dag? Mandag? Vi står her og tænker over, hvor gode Brøndby er foran til sko. Prøv at se. Til sommeren så kan jeg vise dig den her video, og så kan du se, hvor dum du er, når vi har vundet guld. Ja, får vi se her. Okay.
Vi skal ud og stå på ski. Det er tredje dag i dag, ikke? Vi skal ud og stå på ski. Eller langere. For anden gang i dag. Og mig og Hannes. Vi er fuldstændig smadret. Emil har siddet og ventet i en halvanden time. Jeg er syg. Vi er så trætte. Lidt mere klar nu. Men vi magter ikke. Overhovedet ikke. Altså, energien den er der slet ikke mere. Og så skal vi høre på Anne. Nå, nej. Det er godt, du skulle ikke have sagt. Og Thomas. Men til gengæld så er der pasta carbonara, når vi kommer hjem. Jeg kunne ikke lige magte at lave det, mand. Albert, prøv at se, hvad jeg godt gør lige nu. Hop, det er noget helt nøgen. Albert. Kasper, helvede! Jeg har sagt det en million gange. I skal samle benene. Behøver vi virkelig det, Danny Boy? Vi har fået en køkkendame. Vi har beslaglagt en russer. Taget til fange i Ukraine. Sendt til Norge for at lave pandekager til os. Det er fuldstændig gale hus. Vi stresser fucking meget. Vi skal skynde os sygt. Vi har haft. Jeg laver vlog nu. Jeg kan ikke finde mit kamera i. Hvor er mit kamera i? Hvor er mit kamera i? Hvis vi bosser på for min, du giver mig fuck. Det er helt godt galt. Vi har haft ingenting. Ingen har fået morgenmad. Så er det helt vildt. Det er helt galt. Den er helt galt. Nu kan jeg ikke slukke videoen. Okay. Nej, man. Albert Fibos. Det er sådan en ordentlig pizza-duenbrød der. Det er så Superliga, det her. Er det Superliga? Smager det godt? Nej, det er Premier League, det her. Smager det bedre, end det ser ud? Smager det lidt din mors fise? Det er bedre end i nummer 13, det her. Smager faktisk fucking godt. Fuck, det smager godt. Det er hele din mormad, prøv at se her. God smag. Det er fandme lidt af. Den er led. Ja, og nu de andre også smag. Det er en ordentlig snaskedreng, den der. Ja, der er så snaskedreng. Ja, ja. Det er Superliga, det spiller. Den er så tavlig på en god søndag der. Jeg er så sur, jeg gider ikke det her. Men hvor er det fint. Det her, det er altså det, man kalder for ordentlig Superliga. Er I klar på en bid? Nej, det er bare for sådan. Ja, det smager godt. Så vælger du altid at bare is i munden på. Eller også forstår du mig brændende bare. Det vil jeg så kigge på dig. Hørt dig. Nej, det ikke brænder våde. Hold din fucking kæft, mand. Jeg er lige så med. I fylder mig så meget. Har du så for lige sit telefon? Nej. No, der har vi ikke. Vi ses. Jeg kan se. Jeg så falder de boner. Du laver ikke en fucking shit. Jeg så falder blod ned til lægen, det var lidt. Seriøst? Ja, jeg tænker, fuck, fuck, de lejer sig jo.
Så man sidder og får rent på mig. Nej, jeg bare tænkt. Jeg mener ikke. Fuck, skal jeg pisse? Den lige herinde. Nej, ikke herinde. Den lige herinde, skor. Ikke herinde. Fred. Gør noget. Gør noget. Så går fucking svinge din dit og hey. Nu er det så af. Af. Hvor? Han er i gang. Han er i gang. Åh, nej, det var. Kom i gang. Jeg slår dig. Kom i gang. Jeg slår dig. Kom i gang. Er det din alder? Kom i gang. Ej, baba! Spænd i længe! Så er det kommet med din alder! Så er det kommet med din alder, baba! Din alder, baba! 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 Følg lige til dine solbriller. Kig i siden af sengen! Kig i siden af sengen! Jeg spiller i læggen! Bubba! Bubba! Hun er meget små under bukser. Med en meget stor pik i, så det er rimelig... Er det video? Jeg troede, det var billede. Du skal lige bruge en sej dag for en år. Er du klar? Ja.